Okay. Det er blevet den 3. advent her til december. Og vi sidder her og skal til at smage på noget af det stærke her. Vi har gjort det lidt hyggeligt, som vi jo plejer at gøre det her til december. Jeg sidder lige og prepper lidt. Du sidder og prepper lidt. Så Hans, jeg ved ikke, skal vi bare sætte i gang, eller hvad tænker du? Jeg synes sgu lidt, der mangler nogen. Det er lidt tyndt, at det er bare os to. Det er måske lidt tyndt, at det bare er os to. Det ligner, at det er legnet op til lidt flere. Okay, hvad kan vi gøre? Skal vi prøve at kalde på? Ja, nogen af os. Callum Boys! Nej! Det er sgu da Callum Boys! Nej! Hvad så? Det var lige ikke vel. Ej, hvor godt, at I lige kunne være helt fra Kalundborg. Helt fra Kalundborg, ikke? Det er sådan lidt dejligt, når man bare kan sådan på folk på noget. Ser det ikke hyggeligt ud her? Jo, det er tændt. Det er super skønt. Det er super skønt. Og Jamie, du havde måske noget, vi kunne smage lidt på, før vi smager på det farlige. Vi plejer jo egentlig at give vores øl det, vi kalder en C-score. Normalt står det for chok, men jeg tænkte, at vi kunne prøve at lave det til en chili-score. Så vi har taget noget Vacation Brewery her med. Noget Jay Margherita, så jeg tænkte, vi kunne få lov til at smage. Det skal der smage. Så vi smager på den først, og så tænker jeg, at vi kan prøve med en chili, og så se om den smager bedre. Det er en strawberry vanilla pastry sour, det her. Skal vi smage på den? Lad os prøve. Skål og glædelig... Skål. Tredje advent. Velkommen. Den er god mørk, og ja, god eftersmag. Ja, den mangler noget, gør det? Ja, jeg skal lige så sige. Den mangler, den mangler noget, der kilder lidt mere. Bare lige spark. Ja, men den er lidt for rundt. Ja, lidt for Den mangler noget kant. Jeg tror faktisk, at jeg godt kan sørge for noget kant her. Vi har sådan en lille chilifad herovre. Der er 4 kopper på bordet. Og ideen er egentlig bare, at man ved ikke, hvad der er under koppen. Så man lægger bare sin hånd på en kop, den man lige føler for. Så revealer vi på samme tid, og så ser vi, hvad det er, vi skal udtage. Spændende. Så I må gerne bare, hvad for en kop føler I på? I må også gerne vælge chilien, hvis det er sikre valg, men det er også bare, der er mystery. Kan du? Der er en kop. Jamen, Okay. Det er på 3, 2, 1. Hvem fik den? det gør jeg. Er den god? Den er måske lidt stærk. Hvad med den der? Det er da fucking... Ja, der er et eller andet lækkert der. Hvis Okay. jeg bare gerne vil have en chili, kan man så tage Det man kan, det er, at man kan bytte med hinanden. Så man kan lave handler. Vi kan bytte med hinanden. Hvis Johannes har fået en chili, du kan bytte med Jamie. Det lyder ikke som om, der er nogen, der vil bytte med Jamie. Du vil bytte med den der lille chili. Nej, det kan man ikke. Så det her, det er en Carolina Reaper snart. Men Jamie, du er mere til at spise end habanero. Det er måske lidt det, du leder efter lov. Jeg håber, jeg kan få noget frugt. Du får lov til at spise en af dem, men så skal du også bare lige skylle ned med en tår. Og så efter vi har gjort det her, så starter vi en lille pakkevej. Oh god. Fuck, I tager jo alle sammen en chili. Måske skulle jeg også bare tage sådan en. Skal vi bare sige... Skål! Skål. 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 Ses på den anden side. Ja. Kan du lige smage på snapsen Ja. også? Vigtigst af alt jo. Du skal også smage lidt på Smag på øllen. øllen her. Jeg synes vi, Jamie, at den var bedre. Den eksploderer i hvert fald ind i munden nu. Og med det, så starter pakkelejen. Bare begynd! Værsgo, Thor. Vi skal sætte en timer i gang. Kom her, en timer på 2 minutter. Timer på 2 minutter. Jeg tager i gang. Okay, vi skal slå de 6. Skal de pakke? Ja. Okay. Skal de pakke? Det kan være, der er noget, der lindrer chilien. Håber jeg. Man kan få noget, der lindrer chilien, hvis man er heldig. Må man ikke bare åbne, når man får det? Jo, det må man gerne. Vi skal gerne åbne med det samme. Det er der mange. Jeg trykker! Okay, tag den. Vi siger. Ja. Trykker det bare i den her. Smager den der. 3 giver også en pakke. 3 og så 2 giver pakke. Det er dig! Et der. Jeg har ikke fået min fucking drikke! Videre til den. Ja. Nej! Den røg. Det er virkelig godt. Prøv at have det så lidt pakke. Du skal videre! Lad os gå videre. Kommer virkelig igen efter sådan. Trykker! Kom igen.
Så sådan en lille slurt. Oh my god, jeg ejser mig selv! Fuck, han Det er kommer. 3, du må tage en pakke. Fuck. Det var en etter. Alle rykker gaverne. Ja. En tak til venstre. Er det så meget? Drikker du videre på ejsen? Videre, Lars! Ja, videre med ejsen. Videre med ejsen. God, Anders. Over til. Okay. Okay, vi nåede ikke engang at fordele pakkerne. Nu må man bare tage det frit valg nu. Okay. Hvad er det her? Hvad synes I, boys? Fik I varme? Ja. Jeg er for klar. Men vi mangler jo faktisk den vigtigste score. Det er chok-scoren. Skål og glædelig tredje advent. Glædelig tredje advent. Ja. Jeg vil gerne give den en 8, den her. En 8. Ja, for en 7. Okay. Ellers tæt på en god score, Anders. Så det vi fandt ud af i dag, det var, at chili gør simpelthen specialøl bedre. Ja. Det har vi fundet ud af. Det er præcis. Det er rigtigt. Så er der fingermad. Skud til Sepp. Mm. Han kunne ikke være her, men Nope. han er her i ånden. Vi åbner lige de sidste gaver, bare lige for at se. Ej, en sødmælk! Verdens bedste juleøl. Skumslæg. Prøv at smage på den her. Må jeg også få det? Ja. En sidste skåler for Callum Boys. Skåler. Tak fordi du måtte være med. Selvfølgelig. I Ja, er altid velkommen. Det har virkelig været dejligt. Lidt varmet og sød. Og med det siger vi tak for tredje advent, og vi ses i fjerde advent. Ja, vi jo. Men der mangler jo lige en pakke dernede. Okay. Er det mig, der skal åbne? Ej, den er optional. Lad os lige se. Hvad for en pakke? Ej. Det er en langeren. Det er en langeren. Nå, den er optional, men... Nej! Fuck, jeg har så fortrudt det her. Det er fra Callum Boys, det her. Havde Joe lidt rester? Havde han ikke et eller andet sted, hvor han Nej, stod nej, det? nej. Nå ja, der er sgu lidt der. Jamie, du sagde, du havde det godt. Ja, vi har klippet det nu, det er ikke med. Men Jamie, du har jo også lidt rester. Jeg skal nok færdiggøre. Nej, Jacob. Nej, Nej, Jacob. Skål. Jacob. How do you do it? Okay. Jamie. Det er Nå, jeg peberfrugt. var lige så Det er meget mand peberfrugt. som jer. Det smager. Smager peber. Det er indtil den kommer ned i halsen, synes jeg.